God aften, det var rart at se så mange. Vi har også inviteret en kendt og respekteret gæst, og vi har været heldige med vejret i den forstand. Der er ikke nogen, der er fristet til at blive hjemme og grille. Og foredraget her er jo en del af en foredragsrække, vi har kaldt diagnosekultur og menneskelig forskellighed. I dag så gælder det Søren Hertz, og Søren Hertz han er jo børne- og ungdomspsykiater. Nu vil jeg se, om jeg får sagt noget forkert, der har Metalog op i Hillerød. Og ja, altså, vi kender ham i hvert fald som en mand, der, som vi tænker, har en god, solid erfaring ude fra virkeligheden, kan tænke med sin teori, med sine begreber, og har noget på hjerte i forhold til den offentlige debat, og hvor at feltet skal hen. Men i forhold til diagnosetematikken, så kunne jeg da sige, at Søren var der i hvert fald en af de første, vi tænkte på, fordi han gentagne gange har vi set ham rundt omkring virkelig gøre både patienter, pårørende og sine kollegaer måske også opmærksom på hele tiden at huske det der med diagnoserne, at det er altså et konstrukt, det er et værktøj, det er en midlertidig hypotese. Det var et oplagt valg, og velkommen til. Vi har glædet os. Tak for invitationen. Jeg må jo sige, at jeg er sådan en, der ikke kendte til jeres forum, inden jeg fik den her invitation. Men det her med at snakke om eksistentiel terapi, nogen siger, det er jo noget af det nye sort, som vi kommer til at se meget mere til i årene, der kommer fremad. Jeg er lidt nervøs. Fordi jeg har brugt især tiden siden jul på at skrive. Så jeg sidder der i mit eget sådan lille sådan lukkede kammer. Selvfølgelig fået noget inspiration fra et forlag, fra min kone og venner og sådan. Men rigtig meget handler om noget skriftligt. Så altså, det her det er debuten på at skulle sige noget om, hvad det er, jeg har nørdet med her de sidste måneder. Så der er jo noget, som er, kan man sige, trådet tilbage til den gamle bog, jeg skrev i 2008, Børne- og ungdomspsykiatri, nye perspektiver og uanede muligheder. Men det, som jeg har haft lyst til, det er at skrive en bog, der gik meta på den gamle. Så den gamle var sådan en slags inspirationsbog, som forsøgte at introducere nogle andre perspektiver på, hvordan kunne man forstå, hvordan kunne man være i børne- og ungdomspsykiatrien, hvordan kunne man forstå de børn, som var havde været i børne- og ungdomspsykiatrien. Så det var den gamle bog. Nu har jeg så forsøgt at skrive, og jeg er jo vældig tæt på afslutningen på at skrive en socialpolitisk bog, som handler om, hvorfor er der så mange børn, der mistrives? Og når der er så mange børn, der mistrives, hvorfor er det så sådan, at de bliver beskrevet psykiatrisk? Så det er det, som jeg har været optaget af. På den måde har jeg været optaget af et perspektiv, der rækker langt ud over psykiatrien. Det er det, I kommer til også at være en del af de næste to timer. Det betyder også, at jeg har væsentligt har jeg en slide. Det er ikke den her, det er den næste. og det er sådan en, jeg er meget dårlig til at lave slides, så jeg spurgte min kone i går, vil du ikke lige hjælpe mig med at prøve sådan, kan jeg få sådan en eller anden form for måde at få lidt overblik over, hvad er det nu, den her, det her nye perspektiv skal forsøge at repræsentere. Så en slide, og så lidt start, og så er der også lidt slutning. Men altså, hvis vi bare lige et øjeblik trækker tråden tilbage til den gamle bog, så er noget af det, der var lå mig på sinde i den gamle bog, det var at sige, at altså, når vi kigger på det her med diagnoser, hvad er diagnoser så for noget, så er det jo vigtigt at understrege, at der er så mange misforståelser omkring diagnoser. Diagnoser som forklaringer, nej, det er ikke forklaringer, det er udelukkende beskrivelser, udvalgte øjebliksbilleder, som jeg kalder det. Så det er de øjebliksbilleder, som nogen vælger at fremstille som de mest oplagte i forhold til børn og unge, og for den sags skyld voksne.
Så det er beskrivelse af fremtrædelsesformer, det er øjebliksbilleder, udvalgte øjebliksbilleder. Så det er jo også, øjebliksbilleder er jo afhængige af, hvad er det for nogle kontekster, vi skaber, som gør, at det er de øjebliksbilleder, vi får fremstillet, og hvem er vi, som også med vores foretrukne værdier osv. osv. Kommer til at fremstille nogle øjebliksbilleder, som er mere fremtrædende end andre. Og når jeg bruger ordet øjebliksbilleder, så er det også for at forpligte. Fordi selve ordet øjebliksbilleder lægger jo op til, at vi har en opgave, der handler om, hvordan vi bidrager til, at der opstår nye øjebliksbilleder. Så det er i sidste ende den fornemmeste opgave, vi har, ligegyldigt hvor vi er i feltet, det er, hvordan kan vi bidrage til, at der opstår nye øjebliksbilleder i kraft af den måde, som vi bidrager ind i de processer og de bevægelser, som vi bliver involveret i. Det betyder jo også, at når diagnoser ikke er forklaringer, så er det jo heller ikke identitetskonstruktioner. Og det er jo en af de store misforståelser, det er, at der kommer til at være forestillinger om, at nu har vi beskrevet mennesker på måder, som gør, at de også kommer til at se sig selv som, som deprimerede, som bipolare. Det er jo en af de store diagnoser i tiden, bipolar, som også går ned i alderen, autisme osv. osv. Så det er, det bliver jo til identitetskonstruktioner, når det bliver også forstået som forklaringer. Og når det er så vigtigt at understrege, så er det jo fordi, at det diagnosesystem, vi har, det kommer jeg tilbage til, men det diagnosesystem, vi har, det er jo et beskrivende diagnosesystem. Det har været en af de sådan vigtige omdrejningspunkter i forbindelse med ændringerne af diagnosesystemet. Det var at gå over fra noget, der var mere sådan årsagsbeskrivende, til noget, der blot var beskrivende. Så det er derfor, at når vi har et beskrivende diagnosesystem, så går det jo ikke, at vi kommer ind i misforståelserne omkring, at diagnoserne bliver til forklaringer. Så det her, det er det, som jeg skal sige noget om. Og det er for at understrege, at man kan hurtigt komme ind i at blive så optaget af psykiatrien og hvad psykiatrien gør, og alt det der med at være for eller imod diagnoser, for eller imod medicin osv. Og jeg er optaget af at også at se psykiatri som en del af noget, der er meget større. Så derfor har det været min intention med den nye bog at forsøge at tegne et billede af, hvad alle der er sket primært siden midt i 70'erne og frem til nu på det socialpolitiske område, på det skolepolitiske område og på selve psykiatriområdet. Og man kan sige, at det der er sket, det er jo også en sammenflætning af de her forskellige områder, som har været med til at bidrage til, at de her spørgsmål bliver de spørgsmål, der igen og igen kan komme til at opstå, nemlig hvad der er galt med individet, og er der tale om psykisk sygdom. Så det er den her, man kan sige, reduction, den her reduktion af noget, der er meget mere komplekst, og disjunction, den her opdeling af noget, som er igen langt mere komplekst. Så når det sker, så havner vi i noget, der bliver meget mere sådan forenklede årsagsvirkningsforklaringer, og dermed ind i et spørgsmål, der handler om, hvad der er galt, eller tale om psykisk sygdom. Så det er jo det, der er grunden til, kan man sige, at, at børn og unge bliver henvist til psykiatrien, det er, når oplevelserne er afmagt, når oplevelserne af forkerthed bliver for store, så er det jo, at det spørgsmål opstår, der handler om, at det her noget, der er psykiatrisk, at det her noget, som skal forstås i retning af det her spørgsmål om psykisk sygdom. Der er lige kommet en rapport fra Rigshospitalet for et par få dage siden, der handler om en stigning i blandt unge, især unge kvinder, i forhold til depressionsdiagnosen. Men man kan sige, at hele begrebet psykisk sygdom er noget af det, der
jeg også skal bruge lidt tid på at fortælle om, hvad var det, der skete fra diagnoser, som ikke er forklaringer, og som blot er beskrivelser, er gået hen og blevet til et spørgsmål om psykisk sygdom. Så det er den sammenflætning på de her forskellige arenaer, på de samfundsmæssige anlægner, som har været med til at fremmane nogle bestemte former for konstruktioner og forståelsesformer, som jo rækker langt ud over psykiatrien, og som blandt andet jo også har haft stærke positioner i medierne med også begrebet psykisk sygdom har jo fået et stærkt liv også i den sammenhæng. Og det er jo bare jo interessant det der med, at når begreber bliver brugt igen og igen, så kommer det til at se ud som sandheder, og hvor min pointe bare er, selv det der, når noget går hen til at blive sandheder, så bliver der en opgave i alle mulige sammenhænge, der handler om, hvordan er det, vi hjælper med til at huske på det der med, hvad er det, der sker, når kulturelle konstruktioner bliver til sandheder. Og dermed huske på at gøre opmærksom på de sammenhænge, og dermed, hvad det er, der kommer før, at noget får den karakter af, som om det var en sandhed. Så en lille rejse tilbage, og jeg har lige sådan taget et par sider fra min bog, bare for at støtte mig lidt i alt det her med at gå fra det skriftlige til det mundtlige. Når jeg siger 40 år, så er det jo for at gå tilbage til 75, 76. 76 kom bistandsloven for os, der er så gamle som mig, så kan vi huske, at det var jo en af de store ændringer, der skete. Og det skete jo på det tidspunkt, hvor der også havde været en periode, hvor staten gik ind og blev omsorgsgiver, fordi det var jo fra, at ansvaret for børn og unges opvækst og sådan lå i familierne, så blev det jo i kraft af børneinstitutionernes vækst, så blev det jo meget mere til det ansvar mellem børneinstitutioner og forældre. Og på den måde så opstod der noget, der handlede om, hvordan skulle man forvente den konstruktion, der hed det fælles ansvar for børnenes opvækst. Og det var i hele den bevægelse, at bistandsloven dukkede op. Og noget af det, som den bistandslov, det var jo en bistandslov, der var lavet vældig meget på baggrund af de gamle konstruktioner omkring Maslows behovspyramide. Det var Erik Allards undersøgelse af levevilkår fra Finland. Det var de der forskellige undersøgelser, som satte en stærk markør i retning af, at samfundet havde et ansvar for børn og unges vilkår grundlæggende set. Jeg tager lige og citerer her, hvis jeg nu kan læse. Udgangspunktet i socialt arbejde var, at social udsathed og manglen på at få visse behov opfyldt, måtte føre til omfattende sociale ændringer. Så det var jo på den måde, at begrebet social udsathed kom til at stå vældig stærkt på det tidspunkt. Så skete der jo sket rigtig mange ting, og det kunne jo bruge en hel aften på at snakke om de socialpolitiske ændringer. Hvis vi bare laver nogle få nedslag i det, så var en af de store rapporter, der var, det var rapporten, som hed Risikobørn. Risikobørn var en rapport, der kom i midten i 70'erne, og som var en rapport, som stadfæstede en opdeling, hvor man snakkede om miljømæssige faktorer, som kunne være belastende og som kunne være hjælpsomme, og der fik man også som den tredje faktor en individuel disponerende faktor. Så fra at gå fra konstruktioner, som er båret af sociale måder at forstå sociale vilkår på, så blev der igennem årene, blandt andet i kraft af Risikobørn-bogen,
blev der et større og større fokus på individet. De store, noget af det, der har fyldt rigtig meget, har været stress-sårbarhedsmodellerne. Stress-sårbarhedsmodellerne, som jo stadigvæk fylder rigtig meget i børne-ungefeltet. Stress-sårbarhedsmodellerne, som er på en måde lavet helt grundlæggende i forlængelse af, af den bog om risikobørn. Og stress-sårbarhedsmodeller, som mere og mere kommer til at snakke om børn med grundlæggende forudsætninger, grundlæggende belastningsfaktorer, og som snakker om kognitive funktionsnedsættelser. Så mere og mere kommer der et fokus igennem, op igennem 90'erne og 0'erne er et større og større fokus på børnenes grundlæggende vanskeligheder, til forskel fra at se det meget mere komplekst som en stor samspil mellem noget, der er kognitivt, noget, der er emotionelt, noget, der er relationelt, noget, der er kontekstuelt. Så blev hele det der med de grundlæggende kognitive forudsætninger kom til at stå veldig stærkt. Og man kan sige, det der jo er sket fra århundredeskiftet og så i nullerne og i, op i tierne, er jo et større og større fokus på kompetencer, og dermed også en, på en måde en opdeling imellem børn, der har forudsætningerne, og børn, der formår, og nogen, som har svært ved det. Det er jo det, som vi også har set spille sig ind i skoleområdet. Så det er i hvert fald noget af det, og den der, kan man sige, stadig stigende individualisering, hvor på en måde vi er tilbage i nogle af de helt gamle modeller omkring at være sin egen lykkes smed, bare med nogle moderne formuleringer, og dermed også som... Jeg har også refereret i bogen, en der siger, at på en måde vi kom tilbage til noget, der har været væk i 30-40 år, nemlig et fokus på, at noget er selvforskyldt. Så det er på en måde stærke kræfter i retning af en individualisering og en adskillelse af de ting, som jeg jo umiddelbart er optaget af, hænger sammen. Så det er noget af det, som har præget billedet. Skolepolitikken er en anden område, som jeg også har synes var naturligt at beskæftige sig med, fordi skoleområdet jo er et vældig centralt område for børn og unge. Når man læser formålsparagraferne tilbage fra 70'erne, så ser de jo meget anderledes ud, end de gør i dag. Fra 1975 har jeg fundet folkeskoleloven fra 1975 frem, og der står: folkeskolen må i hele sit arbejde søge at skabe sådanne muligheder for oplevelser og selvvirksomhed af eleven, kan øge sin lyst til at lære, udfolde sin fantasi og opøve sin evne til selvstændig vurdering og stillingtagen. Folkeskolen forbereder eleverne til medleven og medbestemmelse i et demokratisk samfund og til medansvar for løsningen af fælles opgaver. Skolens undervisning og hele dagligdagen må derfor bygge på åndsfrihed og demokrati. Det var formuleringerne fra 75. Og på den måde er der jo en tidsånd der, som vi ser i bistandsloven, og som vi ser i den her parallelle lov for folkeskolen. Så sker der jo vældig meget med i de kommende år. Der er også en folkeskolelov i begyndelsen af 90'erne, som indfører det her begreb, det hedder undervisningsdifferentiering. Det er der, hvor enhedsskolen den bliver markeret, og dermed ophævelsen af de adskilte linjer, så alle børn skal være i den samme skole, og alle børn skal være i samme skole, og derfor skal der være den undervisningsdifferentiering, som gør, at alle børn kan få det, som de har brug for at kunne have de bedste forudsætninger for at lære.
så sker der jo alt det, som, som er så kendt. Der kommer jo de store PISA-undersøgelser, som, som sætter et ramaskrig i gang, og som også bliver en anledning til, at der sættes helt nye dagsordner for folkeskolen. Rundkredspædagogikken bliver kritiseret af Anders Fogh, og der bliver et anderledes fokus fra, at folkeskolen skal være med til at skabe dannelse, så bliver der et meget mere udstrakt fokus på kompetencer, på uddannelse, på innovation, digitalisering, globalisering og i sidste ende i forhold til valg af karriere. Det har været en lang bevægelse, og jeg kan jo se det også i forhold til børn, der jo meget tidligt skal ud og forholde sig til, hvad de tænker sig, at de skal have af uddannelse osv. osv. Så der er en målrettighed, og hvor man skulle have de studerende hurtigere igennem studiet, fremdriftsreformen. Så der har været alle de her forsøg på at få skabt fra en større mangfoldighed, så få flere og flere ind i en lidt mere målrettet brug, til brug for samfund osv. Så, videre. Så det medførte jo i første omgang, som I ved, alt det her med en stigende segregering i folkeskolen, og dermed en opdeling i de børn, som fulgte med og kunne klare alle de nye krav og forventninger osv., og så dem, der havde svært ved det, og blev set på det som dem, der havde de særlige behov, og som kom i specialforanstaltninger. Noget af det, som vi ser som den ekstra, som den nyeste element i det, det er langt færre børn i specialområdet, langt flere børn ind i almen skolen, og som jeg skriver i bogen, på mange måder er der jo noget godt i alt det her med fællesskaber, men det er som om den inklusionsdagsorden også har snublet i sin egen dagsorden. Fordi der er blevet et stort fokus på det der med, at børnene skal yde alt det bedste, men samtidig har man skabt så dårlige forudsætninger for at få det regnestykke til at gå op, så at der er et stort pres, og dermed igen alle de her sådan stemmer i forhold til altså kritiske stemmer i forhold til den måde, som tingene de udvikler sig på. Men alt i alt er også der et manifest fokus på både den individualisering, fokus på kompetencer, og også den disciplinering af folk, der arbejder i folkeskolen i retning af langt større overvågning, langt større fokus på, hvad det er, man skal kunne, og hvad det er, man skal levere som skolelærer, eller og så videre, så videre. Det er de to sådan socialpolitiske og skolepolitiske bevægelser, der har sket, og der kan siges meget mere om det, og det kan være, der er spørgsmål, kommentarer og alt muligt andet til det. Det kunne være spændende. Men jeg har bare haft lyst til at trække det ind, for ikke at lave et snævert fokus på psykiatrien, men sige, det her det er meget større. Det, der er sket inden for psykiatrien, det er også igen tilbage til 70'erne. Der var der i USA, det hele, rigtig meget af alt det her startede jo i USA omkring psykiatrien. Der var det, der hed DSM-2. DSM-2 var et psykiatrisystem, som var baseret på psykosociale visioner, sådan inspireret fra psykoanalysen, der var sådan stærke kræfter af mange forskellige grunde, både ideologiske, økonomiske, styringsmæssige osv. osv., så var der et stort ønske om at ændre på det system. Så det blev til det, der senere blev kendt som DSM-3, der kom i 1980, og DSM-3
var et meget anderledes system. Et system, som kommer til at ligne, eller som det, der blev til, i Danmark blev til ICD-10, kommer til langt hen ad vejen at blive farvet af. Det, der jo gjorde, og det, der jo skete ved DSM-3, det var, at man gik fra at snakke om årsager til at snakke om symptomer. Det var det, jeg snakkede om før, når jeg snakkede om vores eget ICD-10. Og her er der en analyse. Med sin orientering baseret på symptomer bidrog DSM-3 betydeligt til en biologisk vision for psykiatrien, som fremhævede hjerneforskning, hjernekemi og medicin, og som overtrumfede den psykosociale vision, der dominerer i årtier. Denne nye ramme fokuserede på symptomerne på psykiske lidelser mere end deres årsager og fremhævede farmakologiske behandlinger til forskel fra samtaleterapi og adfærdsændringer. På den tid skabte DSM-3 nye og enorme incitamenter for medicinalindustrien til at udvikle ny medicin. I korthed omorganiserede DSM-3 incitamentet hos mange interessenter, og så rækker de op ved at standardisere kriterierne for at definere og behandle psykiske lidelser. Det var det, der skete tilbage i 1980, som ICD-10 blev farvet af. ICD-10 var jo altså DSM-systemet, det er det amerikanske system, i WHO-regi, der blev det kaldt ICD-10. Det kom fra ICD-8 til ICD-10, og som sagt farvet af DSM. Noget af det, der er vældig interessant, som jeg har sagt i årevis, det er, at forfatterne af diagnosesystemet ICD-10, de sagde, dengang det kom, det internationale system, siger de, vi skal snakke om lidelser, vi skal snakke om forstyrrelser, men vi skal ikke bruge begrebet psykisk sygdom. Det er der ikke belæg for. Det, der er interessant, det er, psykisk sygdomsbegrebet har jo stået vældig stærkt sidenhen. Og man kan sige, at noget af forklaringen kan vi finde i den danske oversættelse i 1994, fordi på trods af advarslerne fra forfatterne, de internationale forfattere, så sniger sygdomsbegrebet sig ind som sygdomskategorier i den danske udgave af ICD-10. Så derfra så har der været banet en vej, og sidenhen er det jo sådan, at mange bøger inden for børne- og ungdomspsykiatri benytter sig af begrebet. Og den lærebog, som har været den fremherskende inden for feltet, den hedder børne- og unges psykiske sygdom. Så det er et begreb, der står stærkt. Det der skete, som jeg har jo bare sagt de her ting i en årrække, og i anledning af den her bog, så har jeg jo prøvet at kigge lidt nærmere på, hvordan skal jeg forstå, at det blev sådan. Og den bedste måde at forstå det på, det er, at ICD-10 indeholder det, der bliver kaldt for F-diagnoser, som handler om det psykiatriske, den psykiatriske lidelse, den psykiatriske forstyrrelse, og så er der Z-diagnoserne, som handler om det sociale. Så de forfattere, som jo insisterede på, at man ikke skulle benytte sig af begrebet psykisk sygdom, de har alligevel opdelt det, som i min verden ikke kan opdeles, nemlig det psykiatriske og det sociale. Og dermed har de indirekte banet vejen for, at der kom til at ske det, der skete, nemlig et større og større fokus på det, som vi har kaldt for sygdom. Så det var det, der skete i begyndelsen af 90'erne, og det, som både i USA og i WHO var ideen, det var, at man regnede med, at med tiden, så ville det være sådan, at man ville kunne komme til at bevise, at der er tale om sygdomme. Så man var jo inspireret af en
en tysk psykiater, der hed Kribelin, som har skrevet lærebøger og så videre, så videre. Og hans idé var, at der var tale om sygdom. Og det man gjorde var altså at forestille sig, at hen ad vejen ville man få bevist, at der var tale om sygdom. Og det der jo på en måde er vældig interessant, det er, at vi står i en situation i dag, hvor det stadigvæk ikke er bevist, at det er sygdomme. Men samtidig er det som om, det er blevet helt overflødigt at få bevist, at der er tale om psykisk sygdom, fordi eller kan man sige, den dominerende diskurs har ført os derhen, at det er blevet som om, det er sygdomme og forklaringer. Så på en anden måde er det lykkedes, men hvis man snakker om validiteten i forhold til de her diagnoser, så er der ingen, det man kalder intern validitet, fordi der ikke er nogen årsagssammenhæng mellem sygdomme og konstruktionen, diagnose. Er I med? Altså, man snakker om lidt forskellige slags validitet. Men hvis man snakker om det der, som er den grundlæggende validitet, den interne validitet, så handler det om årsagssammenhæng. Så det er jo den medicinske diskurs er jo en diskurs, som er vældig optaget af validitet. Og derfor er det jo interessant, at den stærke tradition jo ikke har lykkedes med at skabe en sammenhæng mellem konstruktionen, diagnose og sygdom. Hvis vi går lige et andet sted hen i forhold til alt det med medicinen, så har der også været stærkere og stærkere ryster, der handler om, at medicin virker på grund af en kemisk ubalance i hjernen. Og det er jo også en af de konstruktioner, som står vældig stærkt i feltet, og som rigtig, rigtig, rigtig mange mennesker i samfundet kan referere til, at det er derfor, at jeg får medicin, det er derfor, mine børn får medicin, og heller ikke den hypotese er bevist. Så det er stærke konstruktioner, som har fået bevismuligheden i kraft af den folkelige opbakning til konstruktionerne, men som mangler de grundlæggende interne validitetsparametre. Den her bevægelse, der har været igennem rigtig mange år, som jo er koblet til den der stadige individualisering, den der adskillelse af det, der hænger sammen, som er fra socialpolitikken og skolepolitikken, som alt i alt har ført frem i til vældig stærke konstruktioner. Vældig stærke konstruktioner. Nogle af jer har nok fulgt med i, der var for et par år siden, kom der frem en stor rapport, der handlede om, hvor meget samfundet kunne spare, hvis man tidligere opsporede ADHD. Vi i Metalog var nogle af dem, der kommenterede på det. Der har været meget lidt kommentarer, når man tænker på, hvor stor mediebevågenhed der har været. Men man kan sige, at hele den rapport bygger på, at ADHD er det faktum. Altså i stedet for, altså, som man kommer til at snakke om, det er jo på grund af børnenes ADHD, at de senere hen bliver så omkostningstunge for samfundet. Og dermed, at hvis man bare havde behandlet deres ADHD, så havde de ikke været så omkostningstunge. Og hvor det, som vi jo bare påpeger, det er, at det vi snakker om, det er børn med symptomer, som nogen kunne synes var inde i konstruktionen, der hedder ADHD, men ADHD er ikke en sygdom, og dermed så er det jo, kan man sige, det bliver lidt til en cirkelforklaring, der handler om, at børnene har ADHD-symptomer, derfor har de ADHD, og det er derfor, at hvis vi havde behandlet deres ADHD, så havde de ikke kostet samfundet så meget, som de har. Og hvor vi bare siger,
der er rigtig mange andre interventioner, der kunne være gjort igennem årene, som også havde gjort, at de her børn ikke som voksne havde fået en ADHD-diagnose. Så alt i alt har det jo udviklet sig til at blive stærke konstruktioner, også attraktive konstruktioner, fordi det er jo forbundet med, at det er, vi har set på som forklaringer. Så det attraktive hænger sammen med, at diagnoserne bliver til forklaringer, og dermed så bliver det også forklaringer, som trækker os væk fra et spørgsmål om skyld, og hen i, jamen, det er noget med hjernens sådan konstruktioner osv. Så får jeg bare lyst til at sige noget om, hvad det er, som jeg tænker repræsenterer et udgangspunkt, der handler om også børn og unges forskellighed og den, de muligheder, der ligger i at se børn og unge som, som forskellige, men børn og unge som også dem, der inviterer. Så hvis vi starter herover, så er den grundlæggende præmis i alt det, som jeg har med at gøre. Mit udgangspunkt i mødet med børn og unge, det er, at børn og unge er ikke problemet, de viser problemet. Det er sådan en grundlæggende sådan forholdemåde, som jeg møder alle børn og unge med. Så det er jo en anden konstruktion end at tænke, det er børnene, der er ramt, og omgivelserne, som skal fungere som en slags pårørende til de børn, som er ramt. Det er en anden konstruktion end at snakke om børnenes grundlæggende vanskeligheder, med mere at tænke, tiden vil vise, hvad der er grundlæggende, og hvad der er mindre grundlæggende, og dermed, hvordan det er, vi skaber tilstrækkelig bevægelse i det, som vi er involveret i. Så det er at se, i sidste ende, se symptomer ikke som noget, der er i sig selv, og dermed noget, som vi bare kan beskrive og ind i en rubrik, som hedder den ene diagnose eller den anden. Jo, det kan vi sagtens, og det er også noget af det, som jeg selvfølgelig gør, fordi jeg er psykiater, men jeg er hele tiden optaget af, at fra en anden vinkel, så er symptomer jo børn og unges overlevelsesstrategier. Og derfor bliver det jo oplagt at tænke, hvad der er sket, hvad er det her et svar på, hvordan får vi forstået det her på måder, som bidrager til at få et samarbejde og alliancer, som kan føre alle nogle andre steder hen. Det er sådan, gået hen og blevet sådan, at kun omkring 10%, når man tænker på dem, der kommer i hospitalsystemet, der er det sådan, at 10% af børn og unge, der kommer ind på børne- og ungdomspsykiatriske afdelinger, de får en diagnose, som sagde 10%. 10% får en diagnose, der handler om, at deres symptomer er reaktioner på noget, der er sket i deres liv. 90% får en diagnose, der handler om dem. Det her udgangspunkt er et helt andet, nemlig vi bliver nødt til at forstå, hvad er de her symptomer også udtryk for i forhold til børnenes måde at overleve på. Jeg har jo i bogen været vældig optaget af også børn, som har været udsat for små og store traumer. Hvad er det, det betyder? Det har fået i min optik alt for lidt betydning i den aktuelle børne- og ungdomspsykiatri. Børn, der kommer til at føle sig forkerte. Børnene, der føler sig afmægtige, fordi de kommer i situationer, hvor de også kommer til at opleve, at de bliver set på som problemet. Dermed i sidste ende at se al form for adfærd som kommunikation, og vores opgave handler om, hvordan svarer vi på den form for kommunikation. Børn og unge, som har været i noget, der har været vanskeligt i lang tid, har ofte vældig paradoksale måder at invitere på.
Så det der med at få kigget igennem, ikke tage børnene for bogstaveligt, men få kigget igennem det, der er de umiddelbare symptomer og få øje på, hvad er det for nogle sammenhænge, vi også skal ind omkring, hvad er det for nogle... Hvad er det for nogle konstruktioner, hvad er det for nogle identitetsforståelser, som børn og unge har fået ud af mødet med alt det, der er sket igennem deres liv. Så det, hele det her perspektiv er jo et perspektiv, der jo rejser sådan det her med, hvordan er det, vi får skabt sammenhængen, som gør, at både børnene og unge, og de unge, men også alle dem, der omkring dem, kommer til at indgå og få lyst til at indgå. Så det bygger jo også på et biopsykosocialt perspektiv, som handler om, at biologi ikke er en statisk størrelse, men at biologi er noget af det, der er allermest foranderligt. Så derfor, hvordan skaber vi også muligheder for en hverdag, hvor børn og unge får nogle andre former for udviklingsmuligheder og bliver mødt på andre måder af anderledes former for biopsykosocialt samspilsmønster, som kan blive mere udviklingsfremmende. Og hvordan får man inviteret alle dem, der omkring dem, ind i en proces, som i sidste ende kan blive meget mere udviklingsfremmende. Så mit udgangspunkt er jo altid i mødet, både med andre professionelle og forældre osv., det er jo at møde folk, som dem, der har været vældig ansvarlige, men som kommer til sådan en som mig eller til jer med det udgangspunkt, hvordan kan de komme til at leve deres ansvar på måder, der er mere udviklingsfremmende. Så væk fra spørgsmålet om skyld og ind i, hvordan kan vi samarbejde. Rigtig meget er det også, fordi folk kommer til at føle sig alt for meget alene. Så hvordan kan vi bidrage til nye fællesskaber, som bidrager til nogle af de drømme, som både børnene og dem, der omkring børnene har for, hvad der kan komme til at ske. Så det bygger jo rigtig meget på et antropologisk idégrundlag, nemlig undersøge det, der kan se umiddelbart se fremmedartet ud, og få øje på, hvad er det nu, der er den indre mening i, at det her udviklet sig på den her måde. Og dermed forstå dynamikkerne og kunne bidrage til noget, der rækker ud over. Så jeg plejer at sige sådan lidt sådan insisterende det her med, den største alvor inviterer til de mest omfattende forandrings- og udviklingsprocesser. Så det er jo den største alvor, som også ikke skal gøre, at vi tænker, nå, det her det bliver lidt mere begrænset, hvad vi kan skabe, men at vores udgangspunkt skal være, at den største alvor inviterer til de mest omfattende processer. Så det er alt sammen bygget op omkring et antropologisk idégrundlag. Og så er det jo også bygget op på den her insisteren på, at det ikke giver nogen mening i min optik at adskille mind, altså det psykologiske, det psykiatriske fra det sociale. Der er en stor tendens til, at vi i vores samfund kommer til at adskille, og dermed så ind i noget, der handler om livsstil og sådan. Nogle af jer har nok fulgt med i den her store reportage, der var på et tidspunkt for ikke så lang tid siden omkring to områder i Aalborg, hvor levevilkårene var vældig, vældig forskellige, og hvor levetidsalderen var 10 år. Der var 10 års forskel mellem to områder i Aalborg. Og den måde, som det blev fremlagt på, kom til at handle om livsstil. Og det er ikke fordi, at livsstil ikke har nogen betydning, men det er bare, når fænomener bliver gjort til livsstil, eller nu om dage inden for børneområdet, så bliver det jo gjort til et spørgsmål om robusthed. Og igen bliver robusthed også sådan noget, som let kan i hverdagen blive noget, der bliver alt for forenklet i forhold til også alle de der store temaer, som nogle af de her børn, som jeg møder, er optaget af, fyldt op af. Så det betyder jo også, at jeg jo i alt, hvad jeg gør, er optaget af, hvordan kan vi skabe processer, som er båret af det der udviklingssyn. Og
Jeg har bare leget lidt med det her begreb, der hedder udredning. Fordi det er jo også sådan et billede på tiden. Altså, når folk bruger ordet udredning, så bliver det til noget, der er individuelt. Og så tillod jeg mig at gå ind og kigge på ordbogen danske sprog, og så står der udredning, der står der en videnskabelig undersøgelse af sammenhæng. Okay, det er jo et helt andet udgangspunkt, som er båret igen af mindet social antropologisk perspektiv. Så jeg siger, enhver form for deltagelse fra vores side skal jo være båret af at lave videnskabelige undersøgelser af sammenhænge og ændringspotentialer, fordi risikoen er ellers, at vi kommer til at stadfeste noget, hvor vi laver undersøgelser på et tidspunkt, hvor det er allermest smertefuldt, og risikoen er, at vi kommer til at yderligere i vores beskrivelser kommer til at stadfeste de billeder, og derfor tænker jeg, at enhver form for undersøgelse er også en undersøgelse af ændringspotentialer. Og det hænger også sammen med, at der er altid i vores felt en risiko for, at vi kommer til at gøre mere det samme, og dermed stadfester og yderligere forstærker nogle bestemte billeder. Så jeg tænker, vi skal hver gang være optaget af overgange. Overgange er unikke muligheder for at skabe noget nyt. Så det med, når man bliver involveret som ny person, ny fagperson i noget, som har været har en lang historie med sig, hvordan får vi så også insisteret på en grundighed og en også insisteret på ikke bare at gøre mere det samme, men at få undersøgt hvad det er, der indtil nu har været gjort, fordi risikoen også er at identiteter jo ikke kun dannes i de nære relationer, men også næres i mødet med sådan nogle sorts. Vældig kort vil jeg bare lige have lyst til at sige bare et par ord om hele det der felt, som jeg tror, jeg er, som lige nu er vældig fyldt op af, nemlig hele det tema omkring, hvordan det kan ske, at psykiatrien er blevet så lidt optaget af alt det der med, hvad er det nu, børn og unge bliver udsat for. Altså det der med 10% af børn og ungdoms, altså dem, der kommer i børn- og ungdomspsykiatrien i hospitalerne, får en diagnose, der handler om, at deres symptomer er reaktioner på ting, der er sket i deres liv. Så jeg tog bare lige sådan, det er sådan et par citater, det der med, når livet går i stykker, er det livet, som må repareres. Det er Arnhild Lauing, som har skrevet en artikel, der har den overskrift. Fanta Kolk kan egentlig store inden for det felt, han siger, uden historisk kontekst til at forstå de somatiske og adfærdsmæssige rester fra fortiden, så fremtræder deres følelser malplaceret og deres handlinger bizarre. Det kan jo ikke siges meget mere klart lige nu. Det er jo privilegeret, det arbejde, vi har, når vi på en måde tør at være der, hvor midt i livet, som det jo i sidste ende handler om med rigtig meget af det her, vi er beskæftiget med. Og det der, som der sker igen og igen, at vi bliver bedt om at skynde os. Vi bliver bedt om at lave de hurtige undersøgelser. Det er det, der er sket i børne- og ungdomspsykiatrien. Det er, at der er kommet de her udrednings- og behandlingsret. Og det er jo på mange måder, så ser det ud som om, at psykiatrien er blevet ligestillet med somatikken, med de hurtige udredninger osv. osv. Problemet er bare, at der er en voldsom risiko for, at børn bliver beskrevet, men ikke forstået. Så jeg er ikke så hurtig. Jeg er grundig. Fordi jeg tror på, at det har en betydning, at vi bliver der og kan være med i de her processer, når livet skal repareres. Ja. Jeg har ikke mere at sige lige nu. Jeg har rigtig meget lyst til at have snakken med jer. Kunne du sige lidt om hvad du mener med sygdom? Hvad betyder begrebet sygdom? Altså,
for at kunne holde sig. Se om det er godt eller skidt, om vi snakker sygdom. Jeg synes, som jeg gør omkring begrebet sygdom, så er det fordi, at når man benytter begrebet, så bliver der et fokus på noget, der er inde i barnet eller den unge. Og hvor jeg jo er optaget af det, jeg snakker om som kommunikation. Og risikoen er, at hvis det er noget, der er inde i barnet, så får man ikke øje på kommunikationen, der er forbundet med den udtryksform. Det er jo den ene. Men det, der er på en måde er særligt interessant omkring sygdomsbegrebet i psykiatrien, det er, at sygdomsbegrebet bliver koblet også på et handicapbegreb. Så hvis vi tager somatikken, så bliver det jo til syg og rask. Men i psykiatrien, så bliver det jo sygdom, som også bliver kombineret med forestillinger om begrænsede udviklingsmuligheder. Og når vi laver den kombination, så bliver det jo på en måde endnu mere fastholdende. Det er den risiko, der ligger i det begreb. Jeg har jo mennesker, der kommer og snakker ind i sygdom, så det er jo ikke fordi, at jeg siger, hvis du snakker sådan, så kan du ikke være her. Men jeg snakker om, hvad er dilemmaerne forbundet med de begreber, vi benytter os af. Tak for et spændende oplæg, først og fremmest. Du taler om psykisk sygdom, men en af de nye diskurser handler om psykisk sårbarhed også. Jeg kunne godt tænke mig at høre dine tanker om den overgang til at tale om psykisk sårbarhed i højere grad. Er det tale om en forskyndelse? Er det noget helt andet? Hvad betydning er det, som du ser det? Forskyndelse, men der er jo en stadig fastholden af det individuelle fænomen i det. Mm. For et par år siden kom en bog, der hed Udsatte børn og unge, sådan en antologi, og der havde jeg et kapitel, og der skrev jeg sådan her. Når man slår op i danske ordbøger under udsat, så dukker der ord som sårbar og truet op. Det at være ramt af noget, udsat for noget, synonymer og medbetydninger. I sidste ende beskrives det af dem, der er sårbare, fordi andre har gjort eller ikke gjort noget, fordi andre har udsat dem for noget. Fokus har været på social udsathed, og samfundsmæssigt har man indover oprettet et råd for socialt udsatte, dem som også kunne kaldes samfundets ydergrupper. Disse begreber og fænomener om udsathed har igennem en årrække flyttet sig fra at handle om noget, man er blevet udsat for, social udsathed, til en beskrivelse af et individ, en karakteristika af den enkelte på linje med andre former for diagnoser. Denne bevægelse har åbnet op for en yderligere individualisering i kraft af, at fænomenerne er beskrevet væk fra en social kontekst og ind i en biologisk eller indover genetisk forklaringsramme. I form af en biologisk sårbarhed eller udsathed, som man som individ kan være ramt af. Så det er fokus på det der med at være ramt af, fokus på individet, fokus på det der med, altså det er jo ind i alt det med de stress-sårbarhedsmodeller, som jeg beskrev lidt tidligere, som grundlæggende set, altså når man læser Bo Halsgaard Elven, så skriver han jo direkte, det er den stærkeste force ved stress-sårbarhedsmodellerne, det er, at den arbejder med grundlæggende kognitive belastende faktorer hos individet. Så det er, altså, stress-sårbarhedsmodellerne bygger på en lavkagemodel, der handler om, her er børnenes grundlæggende, og så noget, der kommer oveni. Og noget af det, som jeg gør også forskellige steder i bogen, det er at sige, det der ser ud som grundlæggende, set fra et andet perspektiv, så er der noget andet, der er grundlæggende, nemlig nogle sociale sammenhænge, social udsathed, sociale samspilsmønstre. Når man ændrer på det, der så ud som om, at det var øverst i lavkagen, hvis man får dem, det til at blive det nederste i lavkagen, det som man grundlæggende skal ændre på, så ændrer man også på oplevelsen af sårbarhed. Så man risikerer at lave opdelinger af noget, som også forstyrrer ens nysgerrighed omkring sammenhængen. Et af de argumenter, som måske har været bærende i den her individualiseringsproces,
Og som, at, som jeg selv også møder nogle gange, eller folk siger, det er jo det her med, at jamen, det er jo ikke alle, som har været igennem det her, som, som reagerer på den måde, eller hvad man skal sige. Den, den tænker jeg, man møder ret ofte, at jamen, ja, vi ser jo rigtig mange, som er socialt udsatte, eller som er, har været udsat for nogle forskellige former for overgreb, og de reagerer ikke på den her måde. Så jeg tænkte på sådan, hvordan, hvordan vil du imødekomme det argument, eller hvordan kan man ligesom svare på det argument? Menneskelig forskellighed. Så det at snakke ind i et biopsykosocialt udviklingsperspektiv er jo ikke det samme som ikke at anerkende, at børn fødes forskelligt, at børn har forskellige opvækstvilkår, og at der er en stadig bevægelse imellem noget, der er biologisk, psykologisk og socialt, uden at man kan definere de tre faktorer som fuldstændig adskilt fra hinanden. Altså, jeg er jo læge, så jeg har jo ikke lyst til at blive hørt som en, der underkender biologiens betydning. Stor anerkendelse af det. Det, der er det rigtig ærgerlige, det er, når biologi bliver set på som noget, der er i større eller mindre udstrækning stationært. Fordi alt, hvad der handler om hjernens plasticitet, hvad der handler om alt det, som vi kan læse om i de her år omkring epigenetik og sådan, så ved vi alt muligt om, at hjernens plasticitet afhænger af ikke mindst socialt samspil. Så det er jo ikke fordi, vi skal gøre alting til noget, som bare er konstruktioner, og bare vi taler om det på en anden måde, så løser alting sig. Det handler jo rigtig meget, når det også er børn, så handler det jo også om, hvordan får vi skabt en hverdag, der er anderledes. Vi lever også i en tid, hvor der er stor fokus på træning. Træning af børn med ADHD, træning og så videre, så videre. Og jeg tænker, det jeg går ind for, det er jo ikke imod træningen, men det er for at holde fast i, det allervigtigste, det er jo hverdag. Det er det der med, at børnene spejler sig i at være omgivet af nogen, der tror på, at der er udviklingsmuligheder. Og dermed at skabe en hverdag, som er båret af, at ja, det her, det udvikler sig. Jeg har haft sådan et forløb, det er også en af dem, der er i bogen, med en dreng, som har en infantil autisme-diagnose, som jeg har fulgt et stykke tid. Og sådan. Noget af det, der har været rigtig svært, det har været, at han har haft det der med, jeg skal gøre noget andet, men jeg kan ikke lade være. Og det har været rigtig svært at få overbevist forældrene om, at måske kunne han godt lade være. Så pludselig nåede jeg til det punkt, hvor jeg fik overbevist forældrene om, at nu måtte de gå hjem og sige til deres søn på 15 år, at det der med hele tiden skulle give krammer 20-30 gange om dagen, og hårdere og hårdere, at nu ville de ikke mere. Og så gik de hjem og sagde det, og så sagde deres søn, han sagde nå. Altså på en måde det der med, når man bliver så overbevisende som omgivelser og siger, nu slutter det altså. Og altså, så brugte de det argument, det var Søren, der havde skældt ud. Altså forestillingerne om begrænsede udviklingsmuligheder. Det bliver jo vældig identitetsskabende, både for de forældre og for den dreng. Og jeg siger, det er jo tiden, der må vise. Det er måden, vi arbejder med tiden, som vil vise, hvor det er, vi kommer hen. Hvis vi på forhånd har begrænsede forestillinger, så laver vi selvfølgelig profetier. Det er meget inspireret, det du siger, fordi jeg arbejder også i PPR og laver psykologiske udredninger og afleverer de her PPV'er, som så gerne vil aflevere sig et eller andet sted. Og det værste, man kan sige, sådan moodkiller med møder med forældre og skoler, det er, at sådan set fejler barnet ikke noget. Eller det andet, man kan sige, det er, som jeg fra Heilsgaard, det der med, at børn, der kan opføre sig ordentligt, de gør det. Og det skaber en vældig frustration, og det, som jeg vil spørge om, det er sådan inspiration til, hvordan retorisk kan jeg rykke lidt på, altså jeg kan godt sidde og forklare, at jeg har en konceptuel forståelse, bla bla bla, men der er hul, der er noget retorisk, der er noget sprogligt, hvor man sådan, hvis ikke du kan fortælle, hvad hun fejler, hvad gør vi så? Altså, hvor jeg selv kommer sådan lidt til kort, hvor jeg prøver at forklare, og det ender ikke ud i en bredere forståelse af, så hvad gør vi for hendes rammer? Altså, der er sådan
Jeg har ikke fundet løsning nu i hvert fald, så det må du gerne, hvis du har noget input. Jeg ved ikke, om jeg har løsningen på dit, men jeg har i hvert fald nogle idéer til, hvad jeg selv gør. Og jeg tænker, det afgørende i alt vores arbejde, det handler om alliancer. Altså, vi skal være allieret med børnene, men vi skal være allieret med alle dem, der er omkring børnene. Og risikoen er, at når vi kommer til at havne i en situation, hvor der er nogle forældre, der bliver sådan, de konklusioner, dem kan vi ikke lige bruge, så er der jo noget omkring alliancebygningen, som ikke har været tilstrækkeligt. Ja, det er sådan, det lyder. Noget af det, som jeg jo siger igen og igen, og som lidt af min mantra, det er, at folk kommer ind ad døren og vil gerne på en måde sådan have nogle hurtige svar, og jeg siger, jeg er sådan en, der gerne vil være grundig. Det kan ikke slås, vel? Og på en måde sidder jeg også et sted, hvor jeg kan tillade mig det. Fordi jeg har lidt friere rammer, end man har, når man sidder i PPR, og sådan, hvor man skal aflevere noget på en bestemt dato, og har alle mulige andre opgaver. Men jeg tænker, vi er udfordret som profession, hvis vi går på akkord med, hvad det er, vi synes, vi skal. Og det kan hurtigt blive til et individuelt problem. Men jeg tænker, det er et problem for feltet, når vi bliver presset så meget. Det er jo det store opråb fra 50 børne- og ungdomspsykiater og kliniske psykologer i psykiatrien i efteråret, var jo et billede på, at de må også sige, nok er nok. Altså, vi laver en masse undersøgelser, som er bare ikke ordentlige, fordi vi har ikke tid til det. Sådan er det jo. Altså, nogle gange så laver jeg de der fuldstændig vanvittige sammenligninger og siger, altså, når man går ned hos en mekaniker og siger, altså, du må kun lave det der, men du skal ikke lave det der. En mekaniker vil gerne lave sit arbejde ordentligt. Og på en måde, hvordan kan det være, at det er gået derhen, hvor sådan nogen som os bliver presset til at lave noget, som vi ikke synes selv er ordentligt. Så jeg synes, der er noget omkring mod og stolthed i det her felt til at sige, at hvis jeg skal indgå i det her, så skal jeg have den tid til at kunne lave det, fordi det her, det handler om et barneskæbne, ikke? Jeg ved godt, at jeg sidder privilegeret på en position, hvor jeg sagtens kan sige det, og I kan tænke, ja, han kan sige det, men vi sidder der med alle vores opgaver. Men grundlæggende set, så synes jeg det. Nogle gange, når læger og psykiater og sådan noget på en eller anden måde skal svare på en kritik af diagnoser, alt det, de ikke er, for eksempel årsagsforklaringer, altså psykiatriske diagnoser, Så møder man, det er en fortælling, som jeg i hvert fald har stødt på mange gange, og det er sådan en eller anden form for det sidste halmstrå, de så klamrer sig til på en eller anden måde, at diagnoser, det er lægernes arbejdsredskab. Ja, ja. Jeg forestiller mig, at et redskab er noget, som gør et stykke arbejde eller en aktivitet lettere. Hvis man forudsætter hele det syn, du ligesom har på det, så kan den samme adfærd have forskellige grunde, ikke også? Den kan være opstået af forskellige grunde, og også af gode grunde. Jeg tror, det er en formulering, du har i din bog, faktisk. Der kan være mange forskellige gode grunde til, at børn har den adfærd, de har, ikke også? Og at det også, som jeg forstår det, er de gode grunde, man sådan set skal interessere sig for, hvis man skal hjælpe barnet. Så kan man sige, hvis man har det i mente, er diagnoserne så et arbejdsredskab, eller er de mere en arbejdsforhindring på en måde? Der er mønstre i børns adfærdsmønstre, der er mønstre i samspilsmønstre osv. Og på en måde, det der med, at når jeg ved, hvad det er, der skal til for, at et barn får en autismediagnose, så kan jeg være opmærksom på mønstret, men jeg kan også, fordi jeg er opmærksom på mønstret, så kan jeg også kigge ved siden af mønstret og se, hvad er det, der ikke passer ind i det her mønster. Og jeg kan gøre det, at jeg også bliver optaget af, hvad er det, der holder det her mønster ved lige, og dermed, hvad er de større sammenhæng. Så jeg har ikke lyst til at blive set på som en, der er som modstander. Jeg er bare en, som handler om, hvordan får vi brugt de systemer, der er på en måde, som gør, at vi ikke bliver
for altså vi ikke reducerer os. Så vi har alle sammen noget, vi bliver nødt til at have med som konstruktioner. Risikoen er, at vi klynger os til konstruktioner, og dermed bliver det blodfattigt. Så vi i sidste ende, så bliver det tomt. Det er jo at gå ind i alvoren, for det er det alvoren, der også inviterer til, at der skal ske noget helt andet. Så en af de spørgsmål, som jeg sidst i dag har stillet, det er sådan et spørgsmål, der hedder, ja, så næsten helt eksistentielt, så er vi tilbage i det. Så siger jeg, jeg har sådan en idé om, at vi får de børn, vi får, fordi der er noget, vi skal lære i det her liv. Og det er jo på en måde flytte sig væk fra at se det som bare et problem og noget, man skal tage sig af, men også have et andet perspektiv. Så det er det, jeg med hele tiden at sørge for at skifte perspektiv. Og så jeg siger, det er ikke den eneste måde at se det her på, men det er også en måde. Da jeg stiller det spørgsmål, hvad tænker I? Hvad er det, I skal lære i det her liv? Og det kan jo hurtigt blive forstået som noget, der handler om skyld. Og jeg må jeg bare sige, jeg er slet ikke optaget af skyld. Jeg er bare optaget af, at når vi er i alt det her, så er vi alle sammen i gang med at lære noget. Så hvad er barnet i gang med at lære? Hvad er andre i gang med at lære? Jeg tænker, opgaven handler om at kigge ind i fænomener fra mange forskellige vinkler. På den måde er der størst mulighed for at få skabt alliancer og få skabt noget, der rækker ud over det, som folk kommer ind ad døren med. Hvordan kan vi selv som fagpersoner også afslutte en samtale på en anden måde, end vi startede den? Hvad er det, vi bliver påvirket af? Så man ser på hele recovery-forskning, så lægger den også fokus på, at vi skal blive meget mere tydelige på, hvad er det, vi er i gang med at lære. Så børnene lærer noget, forældrene lærer noget, samarbejdspartnerne lærer noget, og vi selv lærer noget. Jeg kan godt tænke mig at høre noget om i forhold til den individuelle sårbarhed og sårbarhedsgrænse i forhold til, hvad man kan håndtere at blive udsat for. Vil jeg høre, om du vil sige noget om, om der er sammenhæng mellem sårbarhed og fostertilstand i forhold til de forskellige belastningsfaktorer, som børn bliver udsat for at kan håndtere? Der er en sammenhæng. Altså, lad os lige slå det fast, ikke? Og det er jo på en måde i forlængelse af, der er altid sammenhæng. Jeg er jo sådan en, der tænker og stiller spørgsmål hele tiden, der handler om, hvad er sammenhængen mellem det her og det her? Og folk kommer ind ad døren med nogle forestillinger om sammenhæng. Og det er jo nogle gange vældig stærke forestillinger om sammenhæng. Og dermed forestillinger, der også bliver, der også på en måde begrænser deres forestillinger om, hvad der er muligt. Så stor respekt for alt det, der handler om børn, der har haft en vældig vanskelig tid under graviditeten. Vi skal bare passe på, at vi ikke laver for absolute konstruktioner omkring det. For hver gang vi kommer til at lave absolute konstruktioner, så kommer det til at påvirke vores forestillinger om, hvad det er, der er muligt. Der er også i feltet kommer let til at være for, altså mere absolute forestillinger om normalitet og ikke-normalitet. Eller hvad børn kan klare, og hvad de ikke kan klare. Og hvad de er født med, og hvad de på den måde kan udvikle. Og jeg holder fast i, hvordan bevarer vi kreativiteten i forhold til at møde børn på måder, hvor vi tager udgangspunkt i den største alvor. Det var så sent som i går, tror jeg det var. Så har jeg nogle forældre, og jeg siger til dem, hjælp mig. Fordi jamen, det vi har til daglig, det er, altså, du ser det ikke. Fordi børnene er anderledes, når de er her. Så siger jeg, så hjælp mig.
Altså, jeg er helt sikker på, at I som forældre ved, hvordan I skal trykke på nogle knapper, så jeg får set det, som I gerne vil have, jeg skal se. Så for mig er det jo sådan et helt kardinalpunkt, at hvis ikke jeg forstår alvoren, så kan jeg heller ikke skabe de udviklingsprocesser. Det er på en måde sådan helt tilbage i kirkegårdsk osv. osv. Vil det svare på det, du spurgte om? Jeg spørger en gang til. Jeg tror, at jeg kunne også godt være lidt nysgerrig på det her med, om altså ud over om det i fostertilstand, om der opstår noget der, så fødes man, eller så kommer man måske også til verden med en individuel, altså hvor mange belastninger man kan modtage. Ja. Og det er også, ja, det er det, jeg lidt tænker, så det vil sige to børn, altså to forskellige udfald af nogle belastninger, som er blevet påført. Børn, der fødes med Down-syndrom, vi ved, hvor stor forskel der er på, hvordan de børn udvikler sig. Så det tror jeg er en blanding af alt muligt. Det handler om biologi og alt muligt andet. Så min pointe er den største alvor, men også og dermed anerkendelsen af biologien, men bare ikke anerkendelsen af biologien som statisk. Og dermed at vi ved så meget om, hvad det er, der gør hjernen allermest plastisk. Og det er der, vi må være. Og det er der, vi må insistere på at være sammen med folk, og få dem til at blive begejstret også for den, for at opbygge den hverdag, som er allermest udviklingsfremmende. Jeg er meget på dit hold, så det er sådan, men det er dejligt at mødes med nogen, man godt er enig med. Og så alligevel, så tænkte jeg, at jeg blev lidt optaget af det her med sygdomsbegrebet, som jeg synes, du har rigtig gode grunde til at problematisere den her idé omkring psykisk sygdom og de implikationer, der ligger i det. Og det, som jeg bare kom til at sidde og tænke på, som jeg ikke kunne komme væk fra, det er, hvad er altså problemet omkring psykisk sygdom, om det er... Hvad er det godt spørgsmål til sidst? Om det hjælper, vi kalder det noget andet, altså forstyrrelse noget andet, eller om det i virkeligheden er de antagelser, ligger bag den måde at forstå sygdommen på, ikke? Ja. Ja. Så, og grunden til at komme frem til det... Det er så hjælpsomt. Okay. Ja. Det er godt. Nå, men jeg har selv været inspireret af ham, der hedder Canguilhem. Jeg ved ikke, om folk kender ham her. Det var ham, der var Foucaults lærermester i Frankrig, som var professor og interesserede sig for sygdom og biologi. Han skrev sit hovedværk der, ikke? Som hedder Det Normale og Det Patologiske. Og han er ude med riven efter den positivistiske forståelse af sygdom, også somatisk sygdom, og udvikler sådan et alternativt begreb omkring sygdom, hvor han godt kan snakke om sygdom. Og der ligger i hele begrebet der, at det er ideen omkring, at det syge ikke er en positivistisk forståelse. Der er det syge, det der ligger uden for det normale, altså gennemsnittet, hvor han siger, at livet er normativt. Så det er, når vi indskrænker den normativitet, altså livets evne til at sætte normer og tilpasse situationer, så har vi det, vi kalder sygdom. Og jeg nævner det bare den her sammenhæng, fordi jeg synes egentlig, at jeg kan rigtig godt lide Calvin idé omkring det her, fordi så kan vi godt snakke omkring sygdom stadigvæk som noget, individet kan blive ramt af, blive indskrænket på nogle altså handlemuligheder, om det så er omgivelserne, eller hvad det er, der spiller sammen på forskellige måder. Så det, jeg kom bare til at tænke på det, om det var noget, der spiller sammen med det, du siger. Og jeg bliver så glad, fordi du siger det, fordi det hjælper mig lige til at få sagt, altså, det er jo ikke begreber, altså, det er jo også et Foucault, ikke? Det der med, der er jo ikke nogen begreber, der er frie begreber. De er alle sammen jo, det er alle medbetydningerne til begreberne, som giver liv. Ikke? Så ingen begreber er neutrale. Så det er alle medbetydningerne. Og det er derfor, at når jeg snakker om medbetydninger, så er det der med, at det bliver placeret ind i barnet. Man kommer til at tænke ind i alt det med kemisk ubalance, og hvis ikke den ene medicin virker, så er det den anden. Og det der med forestillinger om begrænsede muligheder, fordi det bliver koblet også op på handicapbegreber osv. Så det er på samme måde med medicinen. Det er jo ikke, altså, jeg giver også medicin.
Jeg er vældig, giver meget mindre medicin end så mange af mine kolleger, men jeg er vældig optaget af, at medicin jo også er identitetsskabende. Så derfor bliver det vældig vigtigt, hvordan er det, vi taler om medicin som noget, som ikke bliver fastlåsende, som noget, der handler om noget, man skal have i årvis, for eksempel. Så det er afhængighedstemaerne, som bliver knyttet op til det, og opmærksomheden, der bliver flyttet rundt fra sammenhænge til individ. Det er alle medbetydningerne, der er problemet i forhold til begreberne. Så jeg kan lidt på K, men ham den anden, ham er jeg ikke nået til endnu. Måske her på faldrebet, det er måske lidt hardcore spørgsmål, men det du nævner omkring den her eksempel, du giver med pigen, der føler sig så forkert, at hun udvikler de her symptomer, og hun kommer ind i psykiatrien, og det ligesom stadfæster den der forkerthed. Du siger det meget diplomatisk, at vi har en udfordring med de kategorier, vi sætter i samfundet, og så videre, men det der, det tangerer jo til et professionelt overgreb, at vi gør det der, ikke? At vi på en eller anden måde har indrettet vores systemer sådan, så at folk, der i forvejen har fået at vide, at det er dem, den er galt med, uanset om de har været udsat for incest eller vold eller sådan noget. Det er dig, der er... Det er du selv skyld i det, ikke? Jo. Og så får de nogle symptomer. Selv sådan nogle pige, som hende der fra Tøndersagen og sådan noget, hun har også røget ind i psykiatrien og røget ind i det der biopsykiatri-ting, ikke? Og får sådan nogle diagnoser omkring, at hun har... Der er noget galt ind i hende, ikke? Altså, jeg bliver bare... Altså, det, du siger det meget diplomatisk og sådan noget, men det er jo en skandale, er det ikke? Ja. Jo, man kan sige. Altså, jeg er ikke i tvivl om, at der også er nogle forældre, der synes, at, og en pige selv, der synes, at det, der er sket, har været så langt fra at være tilfredsstillende. Når jeg selv placerer mig, som jeg gør, så er det fordi, at noget af det, som jeg er vældig omhyggelig med, det er at undgå alle de her store professionelle kampe, som let kommer til at handle om, hvem er det, der har ret. Så jeg forsøger at være den, der rejser nogle tematikker, som ikke bare handler om psykiatrien, men som rækker langt ud over, nemlig hvordan er det, vi behandler hinanden, altså et mellemmenneskeligt og et på den måde også sådan ind i alt det, som I står for. Og men sådan, men det gør du jo også meget smukt, men jeg kan alligevel godt være lidt bange for, at man kan sige, at når det ligesom, at samfundet ligesom har givet den der, hvad hedder det, sagt, at det er psykiateren, der ligesom definerer feltet, psykiatrien, og de alle sammen er skolet i medicin, de har alle sammen naturvidenskabelig dannelse, så er de jo de fleste af dine kollegaer er socialiseret ind i at tænke i den retning af hjernen, af individualiseringen. Hvordan kan det blive anderledes, hvis man bliver ved med at socialisere dem, der skal hjælpe ind i sådan en bio tankegang? Ikke? Men Anders, kan jeg kalde det, altså Anders, kom væk fra det. Du bliver nødt til at tro på, ja, at det at samle 150 mennesker, at det har en betydning. Det er det med revolutionen og sådan, ikke? Altså, det er jo det der med, altså, vi arbejder på forskellige måder i forhold til at få udfordret nogle af de konstruktioner. Og hvis vi gør det for forenklet til, at det er psykiaterne, der er problemet, så synes jeg, at vi fejler. Det er et meget mere omfattende sådan socialpolitisk problem, end at det handler om magtfulde psykiater, der bruger et sprog. Og men nu så jeg i avisen, at der var, jeg tror det var formanden for Sind og en overlæge, som lavede en slags opfordring til offentligheden om, at man skulle lave et forum, hvor man skulle gendiskutere psykiatriens grundlag, fordi de mente, at der var noget galt i den måde, at psykiatrien var placeret i samfundet. De var kommet i en umulig situation ud fra de kompetencer, de havde, og hvad det egentlig var, de skulle gøre for samfundet og sådan nogle ting. Ikke? Der er en masse gode bevægelser, ja, i gang, og så har jeg også mine pessimistiske øjeblikke, hvor jeg tænker, puha, altså jeg er så langsom, jeg skriver med én finger, når jeg skriver bøger. Altså det går så langsomt.
og jeg er så omhyggelig med ikke at blive misforstået, så jeg, så jeg lige udskyder udgivelsen en ekstra gang, fordi jeg skal lige være helt sikker på, at den er. Og så tænker jeg, jeg er alt for langsom. Ikke? Altså, så det er stærke kræfter, der er i spil i det her. Så det er jo derfor, at vi på forskellige måder må forsøge at påvirke det, hvor vi er, og først og fremmest inspirere ved at møde børn og unge med det udgangspunkt i, der er noget, der skal repareres, der er nogle børn, der inviterer os ind i nogle andre måder at være sammen på. Det er guldet i vores samfund, det er også børn og unge, så vi har en forpligtelse, der handler om, hvordan skaber vi de bedste udviklingsvilkår for de børn. I hvert fald sige stort tak for indsatsen dag. Vi glæder os til at læse din bog, Søren. Tak for i aften.